Scene 2, take 5. Hej og velkommen til. I dag så skal vi snakke om funktioner. Hej Anne-Sophie. Hej Benedikte. Hej. Ved du, hvad vi skal have om i dag? Det ved jeg ikke. Vi skal have om funktioner. Hvor spændende. Ja. Men først så skal vi jo snakke lidt teori. Det skal vi jo. Godt. Vi skal starte med lidt teori. Ja. Og vi starter med at tegne en graf. En pæn graf. En pæn graf. Jeg synes, vi skal starte med at finde rødderne. Vi har 4 rødder på den her graf. Og det er der, hvor grafen skærer x-aksen. Så har vi også nogle minimum og nogle maksimum. Ja. Hvis vi starter med at finde maksimum. Vi har et globalt, og så har vi nogle lokale. Og hvis vi starter med at finde de lokale, så kan vi se, at det er disse 4. Disse 4, fordi de er maksimum, men det er ikke de absolutte maksimum. Man kan sige, at det er maksimum i den lokale del. Ja, inden for bestemte begrænsede områder. Ja. Hvis vi så kigger på den globale maksimum, er den heroppe. Så har vi så også nogle minimum. Og vi har også nogle globale og lokale minimum her. Og det fungerer på samme måde. Godt. Fantastisk. Og vi vil nu snakke lidt monotoniforhold. Og monotoniforhold, det findes ved, at man starter med at finde et mærke, altså differentiere den her graf. Og så får man så en ny graf. Den har vi ikke skrevet ind, fordi vi aner ikke, hvordan den ser ud. Men så laver man et lille skema. Så sker der det, at her ved x, der har vi så de her minimum og maksimum. Og hvis vi kalder dem for 1, 2, 3, 4, 5, så kan vi lige skrive dem ned her. De her punkter, når vi kigger på grafen, kan vi selvfølgelig se, hvordan den kører. Men det kan man ikke ud fra den differentierede. Ud fra den differentierede ved vi kun, at de her maksimum og minimum, det er 0 punkterne. For at finde ud af, om det går fra plus til minus, eller fra minus til plus mellem hver punkterne, så vælger man så et tilfældigt punkt mellem hver af de her, og regner det ud. På den måde kan vi finde ud af, at ligesom på grafen, så går den minus, og så plus, plus, og så minus igen, og så plus, og så minus igen. Og så har vi fundet monotoniforholdene. Godt. Det var så teorien for denne omgang. Hej Maria. Hej Benedikte. Hej. Du vil fortælle lidt om Inspire, og hvordan man ordner funktioner. Ja, og som du kan se, så har vi fundet en spareform her. Og så har vi så fået grafen frem. Ja, ved at skrive det simpelthen bare ind i graffunktionen. Og så finder vi simpelthen ligningen til tangenten i grafen. Og hvad I punktet 1. til F1. Og så har jeg bare sat f af x, lige med f af x, som er den, vi brugte her. Så du har defineret den, eller? Fuldstændig defineret den. Og så differentierer vi jo til den her faste differentialform. Ja. Og så bliver den defineret. Ja. Og så sætter man den bare her, og så får man den så ned ligningen ud. Okay, så der vil simpelthen komme en ny graf ind over den gamle graf. Lige præcis. Ja, okay. Og så har vi den der har vi sat ind for at finde ligningen til tangenten i punktet 1. Ja. Lige præcis. Og den har du simpelthen bare solvet, og så er du kommet frem til Lige det her. præcis. Og så for at finde rødderne, så sætter man den der. Ja. Vi sætter den der ind, og så solver vi igen, Og og så finder vi x. Ja. Og så siger den, at der er 3, hvilket vi også kan se på grafen. Ja. Så har vi et monotoniforhold, som jeg snakkede om derovre. I snakker om, at man skulle finde de her punkter indimellem.
Ja, altså der har vi jo først fundet minimum og maksimum. Og det er så nulpunkterne til differentieret. Lige præcis. Og de er minimum og maksimum til vores oprindelige graf. Lige præcis. Det er det punkt der, og det punkt der. Ja. Ja. Og så har vi sat C, som I kan se, så det er minus 4 og 2. Og så har vi sat minus 5 ind, fordi den er før minus 4. Og der er den 17, så det vil sige, den er... Ja, så den er simpelthen positiv, inden den når til minus 4. Så vi laver simpelthen lige den her, som vi også gjorde over ved teoriafsnittet. Lige præcis. Ja. Og det ved vi så er nulpunkterne. Og så kan vi læse ud fra, at vi har regnet den her ud, Ja. at den er positiv. Så er det negativ her, fordi fortegnet er negativ. Det er fordi, at det der punkt ligger mellem de der to. Ja, og så ligger det sidste punkt, vi har regnet her, det ligger efter det der. Ja, og den er så positiv. Hvis vi lige opsummerer, Ja, lige hurtigt, så har vi rødderne her. Minimum og maksimum. Ja. Hvis vi lige tegner tangenten ind, så kommer den ind, og så kan vi se, at grunden til, at vi fandt nulpunkterne for at finde minimum og maksimum, det er fordi, at den differentierede ligning, den nulpunkter er nemlig vores oprindelige grafs minimum og maksimum. Så kan vi lige nævne, at vi har jo de her minimum og maksimum, så det er Er det det? Det var det, vi havde. Og det var så alt for i dag. Næste gang, så skal vi have om et hemmeligt emne, så det bliver spændende. Vi ses. Start med 10 og spring. Stop op og drej en kring. Gå så bræk og hest og spark. Vi gør det igen, ryk frem til start. Så laver vi et rejehop. Buksen ned eller hænderne op.